Velkommen til Lalandia Billund, ferieparadiset for hele familien. Lalandia Billund bliver Nordeuropas største og mest moderne ferie- og oplevelsescenter. I det enestående vandland kan I sammen nyde varmen og det dejlige vand. Her er en verden af muligheder for børn og voksne, og vejret er altid godt. Helt nye typer af rutsjebaner og andre unikke aktiviteter gør vandlandet til noget helt særligt. Her vil være oplevelser og udfordringer for både store og små. Mens I dykker, kan I beundre de flotte fisk. Efter en tur i vandlandet kan I nyde stemningen i en af de mange spændende restauranter. I kan vælge mellem flere forskellige restauranter, alt afhængig af, hvad I har lyst til. Legelandet ligger lige ved siden af restauranterne. I det store indendørs legeland får børn med rige muligheder for at lege og muntre sig. Lalandia Billund bygger videre på succesen fra Lalandia Rødby, der er Danmarks mest veldrevne ferieby. Med børnene i fokus tager vi det bedste med fra Rødby og bygger nu i Billund et topmoderne oplevelses- og feriecenter, der overgår alt, hvad der tidligere er set i Danmark eller for den sags skyld i Europa. Skulle I få lyst til et spil minigolf, så vil der være en indendørs bane til minigolf i flotte grønne omgivelser. I kan også hygge jer på bowlingbanen. I det hele taget bliver der rig mulighed for at dyrke sport og motion. I den store sportshal kan I dyrke alle former for boldspil. Sportshallen vil naturligvis også indeholde et moderne fitnesscenter. Det smukke torv bliver hjertet i Lalandia Billund. Under den blå himmel hersker en behagelig sydlandsk stemning, både om dagen og om aftenen. Her er hyggelige restauranter, caféer og spændende butikker. Får I behov for at blive kølet af, så kan I tage en tur på skøjter. Vi bygger en helt anderledes skøjtebane, end det I er vant til. Lalandia Billund ligger lige ved siden af Legoland, der besøges af 1,5 millioner gæster hvert år. Overfor ligger travbanen. Løveparken i Givskud ligger tæt på, og der er ikke langt til Billunds internationale lufthavn. Gæsterne kommer til at bo godt i Lalandia Billund, midt i grønne omgivelser. Her er lækre feriehuse i forskellige størrelser og udformninger. Alle er fuldt møbleret og har alt i hårde hvidevarer. Det er bare at flytte ind og nyde ferien. Placeringen af husene er helt i top. Mellem husene er der legepladser, åbne arealer og grønne områder. Det er nemt at være ejer af et feriehus i Lalandia Billund. Lalandia Billund sørger for udlejningen, og Grundejerforeningen klarer vedligeholdet. Alt bliver passet og plejet. I Lalandia Billund får I det hele samlet på ét sted. Dejlige feriehuse og en verden af oplevelser. Lalandia Billunds mange spændende aktiviteter og den gode placering gør, at der vil være stor efterspørgsel efter at tage på ferie i Lalandia Billund. Hej. Hvorfor investerer jeg i Lalandia Billund? Som far og farfar ønsker jeg at tilbringe så meget tid som muligt med min familie. Som forretningsmand ønsker jeg at gøre så gode forretninger som muligt. Lalandia Billund-projektet giver mig mulighed for at få opfyldt disse to ønsker. For mig er der ingen tvivl om, at jeg vil være blandt de første købere til et hus i Lalandia Billund.